om pigen hun har charme og kan tænke sig om. Ja, nogen kan finde på at stille helt groteske krav, så du skal gå i Chanel og ligne Paris Hilton. Du skal have et palæ i den nordlige del af Stockholm. Du skal have et privat fly, din farfar skal have grå stær. Dit navn skal være Ursula på en top i Dan von Svedberg. Nej, hvorfor skal man lytte til det crap folk siger? Verden er fuld af forskellige drømmepiger. Jeg har kun et krav, der også gælder for mig selv. Bare vær helt dig selv. Hvis nu du bare se på mig og hver dag, når jeg er nede, går du din egen vej, så følger jeg med. Hvis nu du bare er sød og kærlig og frem for alt er ærlig, så kunne jeg sagtens sige, du er min drømmepige. Hvem skal man ligne, og hvordan skal man se ud? Forstå mig nu ret, man skal ikke have noget imod. Alene tager Banks eller også Lindsay Lohan. Angelina Jolie, Mary Kate og Ashley Olsen. Jessica Simpson eller hvad med Iben Jejle? Hvad skal man sige, hun har der her pæne negle? Men stol du nu bliver på, at du er mindst lige så smuk. Og glem bare alle de der useriøse så, som siger en pige som Beyoncé, som skal kunne lide en player. Og smadrer mine fjender ligesom buffet vampires der. Hun skal være med på morgen, stien skal være top notch. Hun skal have reddet liv på en strand, der hedder Baywatch. Hvorfor skal man lytte til det crap folk siger? Verden er fuld af forskellige drømmepiger. Jeg har kun et krav, der også gælder for mig selv. Bare vær helt dig selv. Hvis nu du bare kunne se på mig og være der, når jeg er nede, går du din egen vej, så følger jeg med. Hvis nu du bare er sød og kærlig og frem for alt er ærlig, så kunne jeg sagtens sige, du er min drømmepige. Om du har lyst eller mørkt eller rødt hår, er du min drømmepige. Om du er høj eller lav eller midt på, er du min drømmepige. Om du er dansk eller fra et andet land, er du min drømmepige. Hvordan du er betyder alt for, at jeg kan sige, du er min drømme. Kunne jeg sagtens sige, du er min drømmepige.